I sidste afsnit af På tur med Klan forlod vi mig, mens jeg var på vej fra Hven til Varberg. Vinden den var svag, og jeg havde netop tændt motoren, mens jeg passerede Helsingør. Vi er jo bare en helt almindelig familie. Vi har job, huslån og bekymringer. Men vi har også en båd. Og lige på den anden side af havnemolen, der venter eventyret. Det her er På tur med Klan. Der lås jo medvind hele dagen, og jeg vil jo egentlig helst sejle med sejl, så nu går jeg sådan lidt og tænker på, om jeg ikke skal prøve at gøre genakkeren klar. Jeg har aldrig prøvet at sætte den alene, men mon ikke jeg kan finde ud af det. Det kunne være rart at få slukket for motoren i hvert fald. Jeg prøver lige at gøre den klar. Jeg har fået sat genakkeren og sejler stille og roligt mod nord på vej ud af Øresund. På noget, ja, det er en plat læns, jeg sejler stort set, ikke? Jeg sejler herinde langs kysten ved Sjælland, ikke? Og grunden til det er jo, at lige her om bag ved mig, der ligger ruten ind mod Øresund. Og den skal man lige krydse det rigtige sted. Og det skal nok blive sjovt, fordi der er virkelig meget trafik derude. Så det gælder om lige at finde det rigtige hul, ikke? Men jeg synes, de kommer som regel lidt i stimer, de der både. Og så er der ro et lille stykke tid, så kan jeg komme over. Og når først jeg er over den rende eller kanal eller sejlerende, jamen så er der ikke noget problem mere. Så kan jeg tøffe stille og roligt op mod ja, hvad hedder den egentlig? Det har jeg da glemt. Nå, det må jeg lige finde ud af på et tidspunkt. Så alt vel ombord. Det er jo ikke for, at der er sådan overdrevet meget vind. Og det var egentlig også derfor, jeg valgte at sætte genakkeren. Jeg har aldrig prøvet at sætte den alene. Men i og med, at der er så svag vind, ikke? Og så tog jeg det bare stille og roligt. Der er jo ikke rigtig nogen bølger, så jeg skal fortsætte med at være svag vind hele dagen. Så tænkte jeg, det skal nok gå. Det er lidt, handler nok mest om planlægning, og så være lidt forsigtig. Det er jo sindssygt smukt vejr. Og solen den brager bare ned. Og så er der sikkert mange, der tænker, om det er da så lækkert, så kan man bare nyde det og få noget sol og sådan noget, ikke? Men altså jeg har det lidt sådan, at for mig
Altså jeg synes, det er fair. Jeg kan absolut bedst lide at sejle, når solen skinner. Det er altså noget mere behageligt, frem for når det regner og er koldt. Men så en dag som i dag, ikke, hvor jeg skal være ude på vandet hele dagen, ikke? Jamen altså, jeg kan jo ikke selv bestemme, hvornår jeg ligger i solen og får sol, og hvornår jeg sådan ligesom går i skygge. Jeg skal jo sejle båden, ikke? Så jeg har jo pakket mig selv godt ind. Min dejlige solhat, som Sasha synes er enormt grim, og det er den måske også nok, men den er jo kun købt til at være praktisk. Så har jeg mine solbriller på det meste af tiden, for ikke at ødelægge øjnene. Man kan nemt få svejseøjne herude. Og det er nogle solbriller, der lukker ret tæt rundt om, fordi solen er ubarmhjertig. Jeg har faktor 50 på alle de steder, hvor der er hud. Og så tror jeg, min taktik er i dag. Nu skal jeg jo ikke sejle, hvor der er super trafikeret det meste af dagen. Så det bliver noget med at sådan ligesom at være i skyggen på en eller anden måde. Lige her, hvor jeg er, der kan man jo se, der er jo faktisk ret god skygge. Nede om læ. Man kan også godt gå ned om læ, så være dernede, alt efter hvor du sejler hen, men være dernede nogle minutter, eller altså 10-15 minutter, ikke? Og så lige stikke hovedet op og orientere sig. Især når man sejler ud på det her åbne. Fordi hvis jeg skulle stå herude i cockpittet hele dagen, jamen, så ville jeg blive brændt helt af. Jeg ville komme til at ligne en rynket rosin. Og det vil jeg helst undgå. Så det bliver skygge. Vinden den er død lidt hen lige nu, kan jeg se. Og den er gået lidt mere medvind, og det er sådan nok også det, den skulle, altså det er nok også det, de havde lovet, ikke? Men jeg kommer stadigvæk fremad for sejl. Og alt det, jeg kan komme fremad for sejl, altså det er rent plus for mig. Jo mindre jeg kan slippe for at høre på den der maskine, der larmer, jo gladere bliver jeg. Så kan det godt være, at det ikke går super hurtigt, men jeg tror faktisk lige nu, der går det lige så hurtigt, som hvis jeg havde motor på. Båden, den passer jo sig selv. Det er autopiloten, der styrer. Sejlet er trimmet ind. Så det er fantastisk. Så er jeg så småt ved at runde Kullaberga. Og herinde bagved, der ligger Mølle, som jo er et fantastisk sted. Kullaberga, vi har jo været heroppe af vestkysten en gang før, og der var det noget mere grumset vejr, kan jeg huske. Vi har en video af, hvor at Sasha, jeg tror afsnittet det hedder Sasha Søstærk, og hun er simpelthen søsyg, ja, stort set hele vejen fra Hornbæk af, og så indtil vi kom til Varberg. Hun sad hernede og agter med hovedet ud over siden i noget, der ligner 12 timer. Og nægtede at indtage noget at spise, og nægtede at bevæge sig. Klaas, han lå herude i cockpittet også, han lå bare også helt fladt. Og ingen af dem ville bevæge sig, de ville ingenting. Problemet var, at der også var sol. Og de nægtede at få solcreme på, de nægtede noget som helst, så de blev jo svært forbrændte. Det håber jeg ikke, jeg gør i dag. Det er blevet helt absurd varmt herude i cockpittet. Så jeg får drukket en masse vand. Til gengæld har jeg jeg ved ikke rigtig, hvad det er med mig, når jeg sejler. Altså, jeg får simpelthen ikke spist nok. Og det er der jo sikkert nogen, der siger, at det gør ikke noget. Du kan godt tåle at springe nogle måltider over, og det gør jeg godt nok også. Jeg tror på de her sidste 2 døgn har jeg spist 4 skiver rugbrød og 4 frikadeller. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, der er så mange ting, jeg skal opleve. Plus
ja, man bruger jo noget energi, men det er bare energi på en anden måde. Men jeg sørger for at drikke en masse. Det er i hvert fald vigtigt, så jeg ikke bliver skør. Nu skal jeg bare nyde det. Jeg sejler stadigvæk med Gnageren. Og vinden den er gået i plat læns nu. Og det er en højst sandsynlig grund af bjerget herinde. Fordi den var akten for tværs før, og så da vi nærmer os, eller da jeg nærmede mig bjerget, ikke, så skiftede den lige en grad, lige 10 grader. Men den er også accelereret lidt, så det går. Indtil videre ser det ud til, det hele det står endnu. Så alt er godt fra Klang. Som lovet, så er vinden fuldstændig død. Jeg fik faktisk flere sømil, end jeg havde regnet med. Men nu er vi nede og sejle i en knop. Så nu kan jeg lige så godt få bjerget den her Gnager. Så starter motoren, og så kan det være, at senere hen, så kan jeg få liv i den igen. Men den kan ikke engang holde sig selv ude mere, så kan man lige så godt bjerge den. Og jeg venter altid med at starte motoren til jeg har fået styr på det hele. Jeg sejler jo med vinden, så uanset hvad, så vil vinden skubbe mig i den rigtige retning. Så har jeg styr på, at der ikke kommer noget tovværk i propellen, og jeg tager bare stille og roligt. Og så sejler vi stille og roligt igen. Der skulle efter sigende komme noget vejr og vind senere hen i dag. Men lige nu der er det middag, ikke? Og der er bare ingen vind. Så det får lidt videre. Efter omtrent 7 timer for motor, måske endda 7,5, fuldstændig uden vind og med en nærmest umenneskelig varme herude i cockpittet, så er der endelig kommet lidt vind igen. Klokken er ved at være 18, og jeg har fået Gnageren op igen. Vinden den er drejet lidt, men der er lige nok til, at jeg kan bære den, og jeg sejler 4,7 for Gnager. Og det er bare dejligt. Endelig er der lidt ro. Endelig er der lidt luft igennem cockpittet. Altså, den har været varm i dag. Jeg har brugt dagen i dag på at finde skygge ned om lag. Ned og sidde, lytte til lidt podcast i et kvarter, op og kigge rundt i hele horisonten, hele vejen rundt. Ned og sidde igen et kvarter, og op igen. Sådan har det været de der 7, knap 8 timer. Og så har jeg bare svedt, drukket absurd mængder af vand. Og cola har jeg også fået drukket noget af. Ikke rigtig noget mad. Forhåbentlig kan jeg spise noget, når jeg kommer i land. Jeg har cirka 15 sømil til Varberg. Så det er en 3 timer endnu.
Så er der cirka en sømil ind til jeg kan gå i havn inde i Varberg. Det har været en lang dag. Jeg har været i gang i lige omtrent 18 timer. Det er stadigvæk drønvarm, og det er selvom klokken den er nærmer sig 9:30. Så er det faktisk så varmt, at man så videre bare med lave noget. Nu glæder jeg mig til at komme i havn, få slappet af, få noget at spise, og så tror jeg godt, jeg kan mærke på mig selv, at i morgen det bliver en overlækker dag, sådan lige for lige at få slappet lidt af på rundt. Så fik jeg båden parkeret her i Gætterøn, der ligger lidt uden for Varberg. Det er vel deres lystbådhavn, kan man sige, som ligger et godt stykke uden for Varberg. Der sejler en lille båd ind til Varberg, hvis man har lyst til det, men nu har jeg jo været der før, ikke? Og lurer mig, om vi ikke også kommer forbi Varberg, når vi skal retur. En stor lystbådhavn, masser af pladser. Det er ikke her gæsterne de tager over, i hvert fald ikke særlig meget. De tager over i den anden, ikke? Som er lidt mere, vil jeg sige, gæstevenlig. Den her, den er lidt mere en lystbådhavn, som ligger uden for byen, og så skulle den ligge i noget natur. Prisen, den er relativt billig. Jeg tror 250 svenske. Hvad er det? 30 kroner? Nej, det passer ikke. Det er det ikke. Det er mere. Så det er ret billigt. Og så skulle man give, 5 kroner for en kilowatt strøm, men lige nu har jeg ikke brug for strøm, så det venter jeg lige med. Nu skal jeg have noget at spise, og så skal jeg lige have noget vand i hovedet, ikke? Og så var det altså ikke længe, før jeg skal sove. I morgen, der står den på bade, slap af, og jeg bliver her i morgen for at sove ud. Og så skal jeg også lige rundt og udforske havnen, men det må vi kigge på i morgen. Jeg skal nok også have noget vand ombord og sådan nogle ting. Ikke sådan nogle små ting, som jeg kan gå og hygge mig med. Så nu skal jeg have min aftensmad. Det er jo middelhavs aftensmad her klokken 10 om aftenen. Vi forlader Dennis i Varberg, for i næste uge, der bliver det lidt et specielt afsnit. Det er nemlig afsnit nummer 100. Så vi efterlader Dennis i Varberg og ser ham igen fra Varberg af om 14 dages tid. Og på næste søndag får I lov til at se vores afsnit nummer 100, der bliver en smule specielt. Vi ses!